Det er den bedste t-shirt, jeg nogensinde har haft. Ja, jeg ved så godt, det er min egen t-shirt. Så link i beskrivelsen. Hej! Ja, det var en super høj intro. Super fedt. I dag, der skal vi simpelthen spille noget, som I har efterspurgt mega, mega længe. Er du ny til The Sims? Nej! Overhovedet ikke! Åh, oh, jeg elsker det. Også godt at se dig, baby. Den her gang, der tænker jeg, at vi skal være den mest sexede hunk man in the world. Snak i den dame lige som en mand. Prøv at høre, du ligner en, der skal hedde Alfredo. Ja, helt sikkert. Han ligner en fra One Direction. Baby, you lie. Han synger med den her stemme. Friendship, Stellane. Baby, you lie. Det første, vi skal have gjort, det er at lave vores onde simmer. Han skal have en super ond stemme. Oh boy, befose. Alla gula gamala huta. Jeg ved godt, at vi elsker boksen. Vi alle sammen elsker boksen. Så han skal gå efter boksen. Palækonge. Han drømmer om at eje det største og smukkeste og mest luksuriøse hjem. Han skal være selvsikker, fordi han skal nemlig ud og have det rigtig godt med tøserne. Hov, han skal ikke være geni. Han er fandme dum, ham med Alfredo de Gabaccio. Hvis han så et barn, så vil han bare... Hvorfor kan man overhovedet vælge en grovæder? Jamen, han æder rigtig, rigtig meget. Og det er det eneste, jeg skal spille Sims for, det er for, han står i sit fucking køleskab hver eneste dag og nat. Undskyld. Jeg ved ikke, jeg laver mig rimme nogle gange. Han er heller ikke nørd. Okay. Drengerøv, mand. Tiffa! Okay, han skal nok bare lade med at snakke, for så kommer den stemme derud. Tiffa! Det holder ikke helt. Han kan jo faktisk godt hedde Alfredo. Han er ikke sådan ond og romantisk på samme tid. Alfredo de Garbaccio. Alfredo de Garbaccio! Det er sådan, han skal sige sit navn. Så han hedder ikke Alfredo de Garbaccio. Han siger Alfredo de Garbaccio! Alfredo Santaria de Garbaccio! Alfredo Croissant! Nej, det kan jeg ikke hedde. Santa Pepperoni! Det kan han heller ikke hedde. Okay. Alfredo de Garbaccio! Det er hans navn. Det er faktisk lige før, jeg synes, han er perfekt. Altså, de der farver der, ikke? Og de kommer til at score damer! Og det er det, den her serie handler om. What a nice hair! Et strygejern. Lige kørt over. Over hovedet på gangen. Åh! Han er rødhåret. Det er Simon, mand. Hvad så, Flames, mand? Godt at se dig, bro. Ha! Simon er lidt mere sådan her. Okay, undskyld, Simon. Jaffa. Okay, det betyder, at han er stor. Jaffa. Haha, Garbaccio. Ham er, han elsker tatoveringer. Af Mariehøner. Det er faktisk endnu federe, hvis man glemmer at sige hans navn hele tiden. Afflelde, Garbaccio. Ja, helt sikkert. Hvor er du sød, Afflelde, Garbaccio. Hvis I ikke allerede har regnet ud, hvad den her serie er, så har jeg ikke tænkt mig at fortælle jer det. Jeg skal nok love at fortælle, hvis I gætter rigtigt, hvad den her serie er. Og selvfølgelig, hvis I vil have mere Sims på den her kanal, så må I meget gerne smide et like på den her kanal. Så smid den like button så hårdt I kan! Og husk at trykke på klokken og subscribe. Altså klokken er faktisk det vigtigste, så I får notifikationer på alle mine videoer. Og hvis den her video den rammer 5.000 likes, så er det fordi I alle sammen, I elsker smør. Okay, jeg hader faktisk smør. Jeg kan ikke lide smør. Det burde jo faktisk være byen Alfredo han boede i, men det er ikke fedt, fordi Alfredo han drømmer om det største drømmehus i hele verden. Åh, det kan jeg godt huske det hus her. Det bringer minder frem. Alfredo han har kun 20 klik. Alfredo han må ikke få et job, så Alfredo han har svært ved at tjene boksen. Det er ikke godt. Det er ikke godt, Alfredo. Så det vi simpelthen bliver nødt til at gøre ved Alfredo, det er at jeg er over at forklare alle reglerne for den serie her. Den er super syg i hovedet, og det ved jeg godt. Lad være med at gentage følgende ting i virkeligheden. Og have det godt. Altså det her, det er et super godt kvarter at sætte ud til, fordi det er sådan, vi må ikke gå direkte til det store hus. Vi skal sådan langsomt bygge os op. Lad os gøre det. Så vi starter noget selv. Alfredo, han har en grund. Og vi må ikke starte med alt for meget. Så det vi giver Alfredo til at starte med er damer. Altså han skal i hvert fald have rigtig mange damer. Det skal han. Krukkevillaen, så det lyder super godt. Men hold kæft, hvor jeg nyder at være tilbage. Det er rart, Alfredo. Kan du forstå, hvad jeg siger? Ja! Skide godt, Alfredo. Jeg elsker dig. Hvorfor ser du så skeptisk ud? Det er fordi, du gør mig rødhåret, mand! Okay, undskyld, jeg ved det ikke. Vi skal lige have fundet en måde, Alfredo han er på. Jeg ved ikke helt, hvordan han er endnu som person. Hvad lavede jeg? Alfredo! Ej, vi lavede en kælder, mand! Alfredo han bor i kælderen. Started from the bottom, now we're here. Jeg startede i en kælder. Og kælder, det er faktisk også super skummelt. Alfredo, du starter i kælderen. Nej! Jo! Du starter i kælderen, Alfredo. Nej! Jo, du skal så, mand! Du bliver nødt til at starte i kælderen. Vi starter fra bunden, det serien handler om. Fuck noget, Alfredo! Okay. Sådan, skide godt. Vi er i gang, Alfredo. Nu skal vi simpelthen have skaffet dig en trappe. Åh, jeg fik ondt i skuldrene at råbe så meget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg råber så meget i min video, men det, jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er grineren. Det er sgu underholdning for mig. Det er et eller andet tåbe, der bare sidder og skriger helvedes til. Alfredo! Du skal simpelthen gå ned af trappen her. Altså, du har fået en flot stentrappe ned i dit kælderrum, som er stedet, hvor du bor. Du bliver nødt til at have en dobbeltseng, men du bliver nødt til at have en rimelig cheap ass dobbeltseng, fordi vi skal bruge rigtig, rigtig mange penge på drinks og damer! Eller hvis Alfredo skulle sige det. Damer! Jeg elsker damer! Og Mickey Mouse! Vi skal have lavet et toilet til Alfredo. Det er bare et lokum, det her. Det hedder simpelthen bare lokum. Pålidelig 5. Okay, pålidelig, det vil sige, at højst sandsynligt, når du skider, så ligger der en lille blobbermand lige ved siden af dig på gulvet. Fredo, I love you! I love you too!
Jeg skal lige finde ud af, hvordan man er en form for skizofren bedst, så jeg kan snakke som begge personer. Det skal nok blive super godt. Kan vi lige få give ham et andet ansigt lige hurtigt? Alfredo bevæger. Ja, det var super meget bedre. Han står lige og tjekker Instagram og sit eget flotte fjes, kan jeg se. Prøv at se, det her, det er simpelthen lorte kælder run. Hvad skal vi kalde den? Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde kælderen. Vi må så give den et godt navn. Giv kælderen et godt navn. Hvad skal Alfredos første hjem hedde? Skriv ned i kommentarerne på den her video. Og bedste kommentar vinder et shoutout i næste Sims video. Det glæder mig super meget til at se. Mine damer og herrer, jeg elsker jer alle sammen. Det gør jeg virkelig. Alfredo, han skal kun lave mad. Men Alfredo, han har ikke råd til... Han har råd, men han skal ikke vide, han har råd. Fordi han kan godt lide at fyre penge af. Du får en skod mikrobølgeovn, det er, hvad du får. Der går højst sandsynligt brand i lortet, og så må vi se, hvad der sker med dig. Lige ved siden af din træseng. Okay, undskyld. Der er bølger på sengen, så det skal nok slukke branden. I promise, bro. Nu har vi simpelthen designet verdens mindste bunker. Uanset hvilken sur dame, der kommer gående, og så ved vi, at de kan ikke komme ned til Alfredo. Det kan bacho! Fordi han er i sikkerhed nede under jorden i sin super tophemmelige kælder, som ingen lægger mærke til, når der står... En lille tynd væg midt i ingenting. Med en trædør. Det er trædøren til helvede! Okay, undskyld. Så er der simpelthen bare et helt fint rum. Du skal slet ikke tænke over, at du går direkte ned under jorden, hvor du kan se et køleskab. Det er ondeste køleskab på hele jorden. Og lokum, og jeg overskider hele lortet. Hele lort. Overskider hele lortet. Skide godt. Alle de jokes med bag. Nej, noget høm. Det klæder. Ja, lige præcis. Kunne det være, at man skulle møde sin første dame allerede? Fordi lige nu, der har Alfredo ikke behov for noget. Der er en dame her. Hun ser super rig ud. Nancy Grundgrabse. Det er umiddelbart det grimmeste navn, jeg nogensinde har hørt. Men vi går over til Grundgrabsen her og hilser venligt på hende. Alfredo, det kan bacho! Alfredo, så er det i gang. Ah, jeg elsker bare dine flotte solbriller. De ligner pis. Alfredo, det er så her, hvor vi simpelthen skal lære dig at snakke med damer. Det holder ikke, du snakker sådan der til damer. Sig, hun har en pæn hestehale. Dit hoved ligner en hesterøv. Prøv at høre, Alfredo, det her ikke? Det holder ikke. Vi to, vi bliver til at have en snak, når først du kommer hjem med din klamme lortekælder. Men først se, om du kan få hende med i din kælder. Forstår du det? Nej! Okay, prøv at høre. Det er ikke til at arbejde med det her, ja. Alfredo, du skal lære hende at kende. Spørg hende om noget mega, mega sejt. Hvor har du fået dit grimme outfit fra? Okay, prøv at høre her. Alfredo, jeg kan simpelthen ikke. Jeg går lige to skridt. Okay, jeg tror, det er ude nu. Bed om at stige på skyerne. Nej, hold kæft, hun er lækker, mand. Sagde jeg lige det om simspiller. Men prøv lige at se hende her. Hold nu kæft, det er jo Sansa Stark. Jeg er en høj person. Hende bliver vi nødt til at snakke med. Vi skal lige over introducere os til hende, og så kan vi ringe til hende her, den rige. Prøv at høre, Sansa. Hun forsvandt! Hun kan ikke bare forsvinde fra Alfredo, det kan bacho! Det holder ikke, mand! Hvad laver du? Hun snakker om sengen, Alfredo! Det er dit call! Det er nu, vi skal starte et vanvittigt rygte omkring, hvor stor din ding-dong den er. Sig det på den pæneste måde, du kan. Har du set min kæmpe ding-dong? Okay, prøv at høre, Alfredo, det her. Nu, jeg kan simpelthen ikke. Ja. Og nu brækker hun så. Jeg elsker dig, det gør jeg virkelig. Eller jeg elsker de penge, som du højst sandsynligt kommer til at give mig. Det bliver super rart. Skal vi ikke tilbyde hende en rose? Altså, det kan både være romantisk, og det kan også være sådan lidt... Undskyld, jeg har en grim stemme. Agtigt. Sagde hun nej? Oh! Jeg mener, det kan du ikke, mand. Det er simpelthen nu, vi går all in på hende og er voldvenlige. Og jeg skal nok, for hun er vores første target, det er helt sikkert. Man siger ikke nej til en rose. For Alfredo Baccio, det gør man. Da. Nu bliver vi rigtig gode venner, min ven. Mener du det? Hvorfor kan jeg grave her? Nu bliver jeg lige nysgerrig hurtigt. Grav. Skal du ikke med hænderne, mand? Køb en skovl. Vi har 11.000 på køn. Det skal han selvfølgelig ikke vide. Ja, der var ingenting, Alfredo. Hende her, ikke? Er det en ost, hun står og spiser? Eller en kartoffel? Hvad er det? Det ligner legit en lort. Altså, der er så meget majs i den bag der. Som gave. Er det en indflyttergave? Inviterer hende ind. Stiller hun simpelthen bare i køleskabet. Snak til hende. Snak om de lokale fiskehuller. Det bliver mere... Stil et våget spørgsmål. Nu bliver det spændende. Det er løgn. Det er løgn, Alfredo. Hvad sagde han, mand? Han snakker bare om underbukser. Hvorfor er det våget, mand? Alfredo, nu har vi en samtale. Du ser også sur ud, mand. Hvorfor lader jeg dig sådan? En slags mand til mand. Snakkede du om bremsespor i underbukserne? Svar. Ja. Prøv at høre. Det gør man ikke til en dame. Behandle hende som en dame. Jeg tror, vi er enige. Hun er legesyg lige nu. Se, det er Alfredo, det er macho. Også tilbyd hende rose. Det er nu det første bliver spændende. Hun ligner en, der ikke kan lide. I rødhåret begge to. Det her, det er meant to be. Så er det nu. Moment of truth. Yes! Hvor skal de hen? Hvor er de på vej hen? Jeg var lige ved at lave et sejrsråb. Hvor er de på vej hen? Hvad laver de? Snak med Elisa. Det kunne I også have gjort cirka en meter herover. Men okay, scorebemærkning. Så nu begynder vi at smøre. Ja, jeg ved godt, jeg lige har lært dig at kende, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at kram. Skal vi have en single status på dig, eller hvad? Single status. Vi mærker. Hvad er hun?
Hun er gift! Perfekt! Det betyder flere penge, mand! Du er helt perfekt til formålet i dag. Lidt klamt, at du flirter med os. Vi sender dig lige et kys for lige at føle på, om du er rigtig gift, eller om du bare er gift. Skal du have et kys, skatter? Nej, nej, nej! Hun bider på, mand! Hvad er hun for en type? Kæft, er du ægel, mand! Men det er også fint nok. Man skal ikke være utro. Husk det. Første kys. Skal vi gå for den? Smid et like lige nu. Jeg stopper videoen lige nu. Det gør jeg. Hvis I synes, vi skal gå efter vores første kys nu. Så nu, så nu, så nu. Sker det? Gør hun det? Woohoo! I'm feeling the bitches on fire! Vi skal have tappes i aften, Alfredo! Hun kunne lide det. Og hun er gift. Kan vi juhu? Vi kan juhu allerede, mand! Sindssygt! Jeg elsker juhu, eller hvad? Det er nu, vi skal juhu for første gang. Fuld juhu. Hun gør det ikke. Du er gift. Jeg kan se din ring. Kvinde? Nej! Du er gift, mand! Hvad lav? Det gør... Okay, Alfredo, prøv at høre. Vi to bliver nødt til at snakke. Du kan ikke gå ned i kælderen med en gift kvinde og lægge dig i sengen og juhu. Alfredo! Jeg taler dig fra det her. Alexander, jeg har tænkt mig at gøre det, uanset hvad. Har du set din mand? Og hun er gift! Lige præcis, Alfredo. Det her, det er en rigtig dårlig... Alfredo, ikke gå under... Og sådan sluttede eventyret for vores to elskovshavere, som var gift med Bob nu, hvor Alfredo også er gift med Bob. Jeg håber fandme, du var beskyttet, Alfredo. Det her, det er ikke okay. Det var jeg ikke. Alfredo! Jeg er skuffet. Jeg er skuffet over hende. Altså, jeg får det virkelig, virkelig dårligt på mandens vejen. Ham kan vi selvfølgelig også gå i seng med. Ej, okay. Prøv at høre her. Vi bliver nødt til at finde ud af... Okay. Rolig. Det der! Jeg håber, det var en pudekamp. Puderne, de ligger længere op. Det var ikke en pudekamp. Det var ikke... Jeg gentager ikke en pudekamp. Jasep! Det siger man ikke lige efter. Juhu. Jasep! Lidenskabeligt kys, det er nu. Du skal ikke hjem til din mand endnu. Lige nu, der har vi krogen om dig. Vil hun gerne juhu igen? Det er det store spørgsmål. Oh, shit. Altså, i forhold til, at hun blev fornærmet i starten, ikke? Kan man juhu igen? Altså, det gør hun ikke. Altså, to gange, der bider man ikke på. Gør hun ikke? Ej, det er løgn! Ej, hallo! Hvordan kan... Okay, altså, så hurtigt! Jeg håber, det er en pudekamp, I er i gang med! Eller... Det vibrerer så underligt meget som en slange, det her. Altså, har I fundet den reptil, vi mistede sidste uge, eller hvad sker der her? Kom mange hjerter op fra den dyne. Jeg håber, det var fordi, I elskede den slange, I fandt. Jeg er skuffet. Spørg mig at blive kærester. Hvis hun siger ja til det, så er hun syg. Hun sagde ja. Okay, det er faktisk også lidt ulækkert. De er blevet kæreste, du er gift! Vi kan ikke fri til hende. Hun er allerede gift. Det kan godt lige simpelthen, de bare pointerer det. Hun er allerede gift, men prøv at høre, I er kærester. Bare rolig, baby. Kan vi flytte sammen til det? Er det hurtigt interessant, det vi skal have fundet ud af her? Nu skider jeg lige foran dig. Det skal du, mens du sidder og spiser. Yes. Ikke akavet. Vær spændende. Hvordan kan man bare gå hen? Jeg er spændende. Jeg håber, du nyder din lort, du kom med i køleskabet. Fresh. Okay, det er sådan, man er spændende. Næste gang, jeg ser en dame, ikke? Altså, Josef, hun kommer over til mig senere, ikke? Og siger jeg bare... Fresh. Så har jeg hende, jeg er helt sikker. Prøv for barn! Det er løgn! Er jeg redd? Altså, hvis hun gør det, hun er gift, så er hun syg. De får en barn! I'm fine, I'm a bitch! Du kan godt komme op med den ting lige nu! Hun er gift! Hun når selvfølgelig ikke at føde det, kan man sige. Gjorde de det? Fungerede det? Nøjeren, de kan gøre det igen. Inviterer til overnat. Se, hvad vil manden sige til, at hun ikke kommer hjem, hva'? Visk fra føren. Ja, okay. Overbevise om, at det er bedst at forlade partner. Så det vil være det helt korrekte at gøre. Vi har haft de bedste 24... Gør hun det? Hun gør det? Hun gør det? Ej, det er sgu lidt romantisk. Det er det. Først utroskab, og så går man fra sin partner lige efter utroskaben. Det burde slet ikke være omvendt. Nej, nej. Det er helt rigtigt. Du er åndssvagt fucking dum. Og derfor er du den første offer! Okay, hun er simpelthen på vej hjem nu. Nu hvor vi simpelthen... Ej, Alfredo, man! Kan du ikke advare mig, før du går i bad? Men jeg skal sgu da vaske den her ting. Ej, prøv at høre her. Det der, det gider jeg simpelthen ikke snakke om. Det der, det var første afsnit af det her, som jeg synes, I skal gætte på, hvad er. Hvis jeg ikke har skrevet det, titlen er så åndssvagt. Husk at tjekke linket ned i beskrivelsen. Det vil jeg virkelig, virkelig sætte stor pris på. Hvis I gerne vil have mere af det her, så husk at smide en masse likes på den her video. Det kunne være nice med 5.000 likes på den. Også fordi det fortæller mig, at I virkelig er glade for, at jeg er begyndt at lave gaming. Tusind tak for, at I så med den her video. Husk at like og subscribe. Og vigtigst af alt, tryk på klokken. Klokken er det vigtigste her. Det betyder, at du får min video. Det betyder meget mere for mig, end du tror. Hvis det er sådan, man ser ud, når man er meget flirtende, så kald mig flirte nummer 1! Ej, Alec!